Vi vil lige lave... Bolle med bolle. Vi vil lave en vlog i dag. Bolle. Vlog, hvor vi går rundt ned i byen. Vi går nok ned til kirken og... Husk at subscribe ham. Ja, du skal subscribe til mig, og... Vi Altså Olle med bolle. Og ham. Vi ses da. Yalla habibi. På Olle med bolle. Olle, hvis du ser den her video, som du skal gøre, så reklamerer jeg for dig. Så er vi udenfor. Det var en sten. Eller en sten. Ja. Jeg kaldte det lige et sten. Og der har vi så kirken. En flotte kirke. Og også lige den lille købmand her. Det dufter af diesel. Jeg skal lave. Ja, gå rundt der. Der er i hvert fald en masse derinde fra kirken. Ja, det er det. Hvordan går det? Ja, det går godt. Det er en gravko på Foxal. Seriøst? Okay, vi har lige fundet ud af, at der faktisk lå en mand lige ved siden af han, som han slet ikke så os. Nede under noget juletræ. Og det er ikke noget pis her. Det er rigtigt. Og vi så ham slet ikke. Fuck, han kommer. Det var fandme tæt på. Jeg har slet ikke set ham. Jeg har slet ikke set ham. Jeg har kraftigt tæt på. Det er tæt på. Jeg var ved at dø. Den her. Den skal jeg prøve op på. Hvordan kom du op der dag? Så det er da hyggeligt. Yes. Ja, det er da en dejlig vej. Prøv ned her. Det gør du også. Så hopper Fredemand ned. Kan han klare det? Jeg har langt ned. Der er fucking langt ned. Okay. Han... Så er det gulv. En hund. Ja, det så jeg også godt. Hvordan fuck kom du herop? Jeg brugte min muller. Hvordan fucking så har jeg sgu ikke noget. Så prøv at sætte din fod op på den der ting. Prøv her. Prøv at sætte din fod sådan lige her på den der. Og så bare hop op og så... Se på den, kan man ikke? Ja, det kunne da godt. Jeg kan ikke. God ting. Jeg vil op. Nej, hvis du giver mig en hest. Det kan jeg sgu da ikke. Jo. Sgu da ikke med kamera. Jo, så sluk det. Kom. Så kom han op med min hjælp med en hestesko. Nej. Jo. Jeg tror, vi skal nok lige.
Oh yeah. Oh yeah. Han gjorde det. Hvad gjorde det? Det var som om det knækkede. Ej, det var da også smart. En hund. Der er 2 hunde. Fuck, den er farlig. Hvad vil du sige til hundene? Fuck, de her store ansigter. Det var ja, okay. Er du sød nu? Der skal komme en bil. Hallo? Biler, kom her. Kom og se Freddø. Kom og se Freddø. Kom og se Freddø. Kom og... Du skal blive liggende. Den ligger under en. Hvad? Den ligger under enten traktoren eller under en af bilerne. Så ligger der inde under traktoren. Når de kører sammen. Sammen med ham der mand. Det var en god idé. Hvad er det? Og så Mr. G. What's up? Jeg tror nu, heller nu kører traktoren. Nu kører bilen. Kom. Bilen kommer. Jeg venter lige, til de skal dreje. Jeg kunne bare se, at de skulle dreje bilen. Det tager den ikke. Vi tager traktoren. Eller spændende. Jeg tager juletræet. Fuck, den tager juletræet. Nej. Han tager juletræet. Han tager hunden. Hvad siger du til, at han tager juletræet? Jamen, han vil jo bare godt have juletræ til sin kone og sit børn til jul. Og pynte inden det bliver jul. Hvad fanden laver han? Nu har han taget juletræ. Crap. Han har gjort lidt juletræ. Vi går selvmord. Du skal begå selvmord nu. Så jeg bliver tabt noget om eller hvad? Spørg ham lige noget nu. Spørg ham om det. Er du klar til bare kur, Frede? Hvad fuck skal jeg nu komme over? For fuck sake, han er umulig altså. Fanden. Så var vi helt udenom. Den fede fat står lige derovre. Skal jeg ikke arbejde med ham? Jeg kan kraftedeme ikke arbejde med ham. Men nu siger han kraftedeme, at jeg går langsomt. Fandme. Fandme ikke. Hvad så, slapsvand? Ja. Okay. Det var livet. Gør du bare. Er I klar?
Nå, selvfølgelig. Hold da kæft, siden man taber der nu. Prøv at gøre det med begge. Nej, så er vi hjemme igen. Nu spiser han bolle, men jeg må ikke. Shit. Nå. Husk at subscribe til ham. Og til ham. Og like. Husk at subscribe til Mr. GG. MR.GG. Stort GG. Og også til lige til mig, Fredemand. Husk at like og subscribe til Fredemand her. Og følg ham på Instagram. Link er nede i beskrivelsen. Eller ikke link, men der er navnet i beskrivelsen. Alle mulige shit nede i beskrivelsen. Så hvad har du at sige? Hans ting er også der med hans Twitter og Instagram. Så hvad har du at sige til kameraet? Ja.